og fra Kanye West, Amazing, direkte ind i gunrounden. Vi er glad, vi lige blev lidt forsinket, vi blev overrumplet af de tre restarts. Og Imperial altså kommer godt fra start. Hej Martin Tone. Hej Nicolas Pop. Bam, Imperial, gunrun vundet. Sådan. Så er vi i gang. Hurtigt kan det gå. Vi har spist pasta med kødsovs på plastiktallerken. Fy for satan. Med plastikbestik. Jeg synes, du har storslået mig altid. Godt mærke, at den ligger i den der varmeboks der en halv time. Det har den helt sikkert. Men det er sådan, vi kan lide det. Det er det. Jeg burde altså kampen imellem Imperial og Excelvet. Imperial, som alle siger, er så fantastisk dygtig. Jeg glæder mig utrolig meget til at se det. Alle taler om, at det er et af verdens absolut bedste sourcehold. For vi lige det bedste i Danmark. Og på en klar top. I hvert fald 3 eller 5 i verden. Så må vi jo se, om de kan levere. Levere varen, som vi jo befaler, når vi shoutcaster. Det gør vi. Det var jo lidt af brag, vi havde lige før. Med de kære Online Kingdom mod Burning. Burning, der lige nu sidder og spiller mod VIP. Rytme med... Øj, den deal en fin, der. Fin deal-arbejde der. Jokeren. Jokeren. Har simpelthen ikke noget våben. Ja, det er altså en bug, hvis I ser det på stream også, at han ikke har noget våben. Så jeg er ked af det. Det er åbenbart en eller anden bug, som vi har kun med den spiller her. Jeg ved ikke hvorfor. Alle andre virker åbenbart tydeligvis, men her kommer vi altså op. Bang. Rigtig fint deal-arbejde der. Det bliver en deal-lego der. Der kan man se, hvor farlig den deal er. Bam. Det tror jeg ikke, Imperial havde regnet med det der. Men. Du får også sådan en deal for 750, ikke? Og så alle skud. Og en deal, der altså bare sidder i hovedet. Ja, det er ikke en dum deal i hvert fald. Eller altså ikke. Her hvor vi altså er live igen fra Slangerup. Sted, hvor du altid er velkommen til at komme og kigge forbi. Du skal nok bare lige have nogle vinterdæk på. Du skal nok lave nogle vinterdæk på, så ikke du skøjter rundt. Oj. Der er en, der er helt oppe inde der. Ja, det ser da helt tosset ud. Det er Purity, der har formået at spæne sig hele vejen op, hvor de har fået presset terroristerne godt tilbage i deres eget spawn. Kommer hurtigt til at se, om det har været en fordel for counterterroristerne eller ej. At lægge så stort pres på dem allerede. Jeg vil altså presse dem helt i bund i deres eko. Påtvungen eko ovenpå en vunden gunround, men altså en tabt eko. Fra Excelbets side, så det er rigtig flot at eksplore det her, hvor at Jokeren og Locke hiver godt fra sig. Måske kunne vores tekniske geni Lennart skrue lidt op for in-game-lyden. Sådan der. Skyder igennem palmen, klassikeren. Palmen. Og stammen. Palmenen, som man siger i nogle lande. Jokeren hiver tænderne ud af sharken. Bang. Sharken, hvad tror du shark er? Tror du det er en energidrik, eller hvad tror du de er sponsoreret af? Hedde Jal som shark? Ja, det gør de. Så er det nok den energidrik, der hedder shark. Det kunne være. 2-1 til Excelbet. God start, synes jeg. Så fint, at de får vundet en eko. Ja. Altså meget fornuftigt som, så har de som skrevet, T på skrevet DOS 2. Og får pillet ind i mægen. Det er altså rigtig, rigtig fint arbejde. Folk er altså meget stille og roligt. Det er ikke fordi, at der er særlig mange rush. Som om, at de måske prøver at få pillet ind i B. Gør klar til at flash B. Kommer flash, men så er det ikke ud som om de har lined op til noget rush eller noget. Nej, måske de bare prøver at så lige... Lokke. Ja, Lokke. Lokke. Det var fandme sjovt. Det var det der. Et lille ordspil. Lille ordspil, der brugte nicknamed Lokke i sammenhæng med at lokke nogen. Her kommer de altså ind i B. De kan ikke så bedt folk. Og med at få plantet bomben. For det dækker alle områderne, hvor et lock er altså dør der. Og her ser vi CT'erne rush op i Upper Dark, bliver taget ned af Equation. Equation kommer frem igen, men Purity får lagt dem ned. Får smoket flashet ind. Det var altså flashet ind. Den lå godt i forhold til Truman, som bliver taget ud. Er han bag bilen? Og så sidder Rytme altså klar. Og lægger Fetis og Purity ned. Rigtig fint arbejde. Og 3-2, så fører de. Er det nogen af dem, du har spillet med på noget tidspunkt, Martin? Jeg har spillet med Rytme. Rytmedrengen. Rytme. Fantastisk fyr. Hehe. Ja, okay. Fed info.
Og hvad er poker-updaten lige nu, hvis vi kan få en European Poker Tour update angående vores allesammens Magnus? Lige nu er der reklamer, kan jeg se. Der er reklamer på pokerstreamen. Ja. Sådan hedder altså Wants. Det er altså rart, at vi lige bliver rettet i de her source-menneskers navne, eftersom vi aldrig rigtig har talt om dem før. Det er det. Sådan hedder altså Wants. Det er altså en mærkelig måde at udtale på. Virkelig langsomt spillende kamp, vi ser lige nu. Det er det. Imellem XLBet og Imperial, måske de begge to lidt tilbageholdende. Imperial, som jo på papiret er det allerbedste hold, men måske kan XLBet være jokeren, som rigtig, rigtig fint HS og rytme her. Og et mere der. Og et mere der. Bam! Det er derfor, wham, han er så fantastisk spillet sammen med Pops. Det er derfor, du godt kan lide ham. Det var derfor. Jamen, jeg kan allerede godt forstå dig. Sådan noget lavede han sgu altid, du. Det gjorde han. Så han er et lille aimbarn. Han er et lille aimbarn. Stort aimbarn. Er han stor? Han er rimelig stor. En stor glad dreng. Ja. Jeg vil altså XLBet dig i front imod Imperial. Yes. Danmarks bedste counter strike source hold. Husk, jeg altid stadig kan stille spørgsmål, hvis jeg har et eller andet åndssvagt, I gerne vil vide. Om enten mig eller Zone, eller nogen, der måske er her til ventet. Jeg kunne forestille mig, at vi skulle tage fat i rytme efter det her map. Det kunne vi nok meget godt, ja. For at høre lidt nærmere om, hvad der foregår. Jeg kan altså høre smokesen sisle ud af granaterne. Purity er klar til at pille en op på plateauet. Måske får han lov til det her. Der bliver i hvert fald flashet godt ud over. Det bliver flashet rigtig fint. Men nej, de holder sig altså stadigvæk defensivt. Man kan se ham med bum, han er også rigtig, rigtig slidt. Venter på at se hans snit tidspunkt. Til at prøve at komme forbi. Måske skal han prøve at smide den over til en mate, der løber over med lidt mere HP. Der kan smadre sådan en HE i hullet, der lander forholdsvis godt. Jeg tror, han sidder og venter på, at hans marker gør noget efter, som at han er den med lav HP. Nu er de begge to low, kan jeg se. Ja, det er lidt for afventende det her, synes jeg. Der skal ske noget lidt tidligere, så det er rigtig fint hår, som får lavet her på Victor. Så er han altså inde og får taget Purity, og så har vi altså en one-on-one battle her. Oj. Puh, det var et pre-fire hår, der frem i verden, det der. 4 HP. Bam! Så hurtigt kan det gå. 4-3 står der altså lige nu stadigvæk i favør til XLBet. Jeg sidder lige og får styr på mikrofon. Så jeg sidder lidt mere behageligt. Åh, ja, drenge. Er det fantastisk nu, Pops? Det er rart nu. Ja. Er der nogle spørgsmål, Tone? Der er en her, der skriver, hvem mener I denne kamps bedste spiller bliver? Oha. Vil du sætte dine penge på rytme, eller hvad tror du? Ja. Må jeg prøve at se en gang, hvad den siger? Vil du se på lidt scores? Ja, lidt scores. Jokeren gør det jo rigtig fint, og så har vi Want. Som altså Want, han var virkelig varm i Want. Ja, han er altså rigtig fin her. Så jeg vil nok sætte mine penge på Want. Det vil du? Det vil jeg faktisk. Det er også lidt af et safe bet, eftersom han er den, der har det bedste score. jeg lagde faktisk mærke til ham allerede i warm-up. Nå, det gjorde du. Det gjorde med pænt der. Der var han klar på at lave nogle... Og han varm herre. Lave nogle kills. Storartet. Jeg var altså øver sig lidt på tønderne. En rigtig slem kæl blokerer vejen lidt. Skyldet lige inden foran. Hvor der er dobbelt opdækket på trappen. Lad os prøve at se, om det er på vej mod B, at der sker lidt her. Det er midten. Det var det, og det var altså Warns. Det var helt altså Warns, der lækker rytme i seng. Og det kunne blive rigtig dumt, hvis de vælger at gå frem en efter en. Det er så nemt at stå inde på spottet og spraye random ind i tuben. Det ser ud som om, alle sammen er en ser ud som om, der blev smidt nogle fine flashes der. Og Locke altså kommer ud og får taget et kill, og står helt op på plateauet. Man bliver nu taget ud af Warns, tror jeg. Altså Victor der. Og Fetish. Ej, altså Fetish, det der. Her vil vi have Truman tilbage som sidste mand. Der kunne man altså godt skyde igennem i CS 1.6. Det kunne man. Det kan man så ikke i Source. Tydeligvis ikke. 5-4.
skuden er vendt. Imperial har taget føringen. Det er da det, de har. Det er det helt bestemt. Der er altså virkelig nogle langsomt spillende hold. Vi er over for hinanden lige nu. Puh, jeg sidder her, og det trækker i kinderne. Pops, er det T- eller CT-map i Source? Puh, jamen, det har jeg jo absolut ingen idé om, eftersom jeg ikke spiller Source, men altså... Og nu kan jeg kun svare 1,6-mæssigt, men altså 1,6-mæssigt, der er det jo fuldstændig random. Det er det, ja. Der kan det gå lige godt på begge sider. Det er helt op til holdet, og hvordan de spiller, så... Egentlig vil jeg faktisk sige, at det er måske en af de mest even maps, der er, hvis man tænker på, hvilke sider, der har fordelen oftest, eftersom at her, der kan det gå begge veje hele tiden. Så jeg gætter næsten på, at det er det samme i Source, i hvert fald ud fra, hvad Thomas Ingrid sagde til mig. Lad os prøve at se her, hvor det ser ud som om en fetish får kæmpet sig vej. Indvind her, altså en fræk satan med AWP'en zoomet ind, sniger han sig altså ind der, og der får han altså taget Lokke, som har snedt sig ned, og en mere der, rigtig fint arbejde af Fetis i midten med AWP. Og det Quation, sidste mand tilbage, så som om han aldrig helt forlod spawn fra hvor de startede. Jamen altså, sidste mand tilbage. Imod fire Imperial-spillere. Der bliver også spurgt her, Pops. Hvad synes du om CSS indtil videre? Jamen altså... Jeg kan selvfølgelig godt lide, at det grafiske er pænere end en Counter-Strike. Jamen det har jeg altid synes, men det virker... Jeg synes stadig, hitboxesne virker random i forhold til 1,6. Det kan godt være, det bare er, fordi der er to helt forskellige måder at spille på, som Ingrid prøvede at forklare mig, da jeg så har spillet på hans computer tidligere. Ja. Men umiddelbart synes jeg, det er fint. Jeg synes, at... Ja, det virker meget fornuftigt. Jeg kan godt lide miljøet, men altså... Jeg har svært ved at se, hvordan det skulle kunne tage over fra 1,6 stadigvæk. Det har jeg altså. Der kunne det jo være, at ProMod'en måske kunne gøre det, men det virker sgu for forsinket, som vi også talte om tidligere. Det gjorde det, ja. 7-4 står der altså lige nu til Imperial, som har taget føringen. Victor, der øver sig lidt på tønderne, måske lægger han dem som forhindringer. Måske hvis det var kommet ud før Source var. Lige præcis. Så havde det nok været der. Så havde det nok været mere aktuelt i hvert fald, inden, i stedet for at vi lige pludselig har tre mulige løsninger, ja, at spille på. Det virker bare overflødigt nu faktisk. Lad os prøve at se her, hvor at Exhibit altså har fået væltet ind i B nu. Nu er det altså om at holde det spot her. De må simpelthen ikke få lov til at miste spottet. De er altså 2-3. Og det her, der går det rigtig, rigtig hurtigt med Purity og Fetish. Der kommer væltende ind og lukker festen på et øjeblik. 8-4. Det var ikke specielt godt, synes jeg. Pops. Ja. Et spørgsmål. Er du klar på det? Ja, ja. Føler du, at du kan se niveauforskelle på de forskellige teams, I har kigget på indtil videre, eller spiller alle okay? Altså, er der et hold, du mener, ingen kan gøre noget ved? Altså, fra hvad vi har hørt indtil videre, så lyder det jo som om, at Imperial skulle være Source-scenens, ja, svar på, hvad man kunne sige, MTV måske her til danske events. Altså, det håber jeg jo at få lov til at se nu her, hvor vi ser dem spille kampen, vi så før med Online Kingdom og Burnings, eller hvad fanden de hed. Der synes jeg egentlig, det var rimelig lige, altså, så der var jeg ikke rigtig så impressed. Jeg glæder mig til at se flere danske hold, det er derfor, jeg glæder mig faktisk til at se den kamp her. For at se, om man har kunne mærke nogle store niveauforskelle. Umiddelbart, så føler jeg ikke, at der var nogen niveauforskel, men... Det kan være, at det ændrer sig her, hvor vi får lov til at se de meget omtalte Imperial spille. Ja. Ser ud som om, de gør det okay. Ja, det ser ud som om, de har fået taget sig sammen. De første runder mistede de måske på lidt smådumme ting, hvor det ser ud som om, at nu har de fået taget fat igen og måske fundet professionalismen frem. Altså, Lokke, der får lavet et fint hos her, kommer over for plantet bomben. Lad os prøve, om det kan føre til noget. Gravity prøver at få... Hvor har vi Warns? Warns, han skulle død. Han der. Vi har altså Purity, der får taget fat i Truman og Lockett, der endnu engang får pillet en. Skal prøv at se her, hvor vi altså har en one-on-one battle. Altså, farlige sager, Lockett han har gang i her. Der vil man måske mene, at det var klogt
Og spille lidt mere defensivt. Lidt hvad Purity tilbage. Laver, det ved jeg så egentlig heller ikke helt. Godt. 8-5. 8-5 lige nu til Imperial, som altså har taget føringen. Det har de. Som CT på deres 2. Ja. Gør deres vej mod B her, XLBet. Mod B, lad os prøve at se, om det kan føre til noget. Det virker bare allesammen lidt for langsomt. Jeg tror faktisk, at de vil have rigtig godt af måske at få gang i nogle rushes. Måske bare noget hurtigt A-split eller noget, det de får for at få lidt gang i det hele. Det virker som om, at de bliver ved med at prøve at indtage upper dark og derfra udarbejde noget, som bare aldrig rigtig fører nogen steder. Ja. Det virker nu bare lige nu, hvor Imperial altså får lavet et meget godt lockdown på dem. Gør det i hvert fald godt lige nu her, hvor at så Equation er gerne ude på lang og se om man kan få pillet nogen op bag. Se om han lige kan fange en, der stikker snuden frem. Med den lange næse. Med den lange snout. Det var en der. Der får lange næsen altså lige en. Det er Fetis. Der er lidt for lange negle i den her situation. Men det er det her igen og igen. Altså de går på mod at få, og det virker ikke så konstruktivt, som det kunne have gjort. Fra XLBets side i hvert fald. Virker lidt tilfældigt. Så er det rytme. Skal vi se, om man kan lave noget... Prøv at se, om man kan lave noget magi. Der laver han altså et spot. Så er det frem og få pillet. Ej, men Gravity dækker sin mate godt der. De står fint. Imperial, synes jeg. Så sker der et eller andet der fra XLBet. Ej, ja. Ellers fint arbejde. Her hvor vi altså har Locket tilbage som den sidste 1-on-1. Mod Purity. Han har altså ikke bomben. Bomben ligger og... Og der. Går tiden. Går tiden altså ud. Den sidste runde i den her halvleg. Skal vi nappe et lille spørgsmål, Pops? Ja, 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 lad os bare gøre det. Pops, er det muligt at se dig spille CSS efter det event? Måske. Det kunne ske. Jeg vil ikke afvise det. Men jeg tror desværre, at det er meget utænkeligt. Jeg tror, at en seks eller ingenting, desværre. For mig, jeg er sgu blevet lidt for gammel til alt det der, men at kommentere det, det skal jeg med glæde gøre endnu en gang. Ja. Yeah. Lad os prøve at se, hvad det bliver til her. Hvor er det en smoke failure fra Lockets side, eller så var det en flash med her. Kommer altså op. En H imod Goose. Og mod Goose. Den sidder fint, hvor Rytme altså også får lavet et H et eller andet sted på mappet. Løber i midten forholdsvis slidt. Nu skal de altså have lavet noget samlet her, hvor det igen bliver meget tilfældigt. God flash af Rytme, som gør, at han kan få lov til at pille om, hvor Purity så straffer ham igen igennem midterporten. Så får vi plantet på med på A. Det er Jokeren. Eller Jokeren. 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 Og med Victor tilbage som sidste Imperial-mand i den her halvleg. Rusher hurtigt op. Skal han have gang i noget? Han kunne næsten gå efter et sneaky defuse. Sidder der en der? Det er godt at sætte mig. Den havde han spottet, så der er altså ikke meget at gøre i den situation her, hvor den altså ender 9-6. 9-6. I fordel til Imperial. Jeg synes, det er mange af de samme spørgsmål, vi får, Pops. Er det mange af de samme spørgsmål? Det er mange genganger. Hvad handler de om? Det er alt sammen om CS 1.6, CS ProMod og Source. Fedt. Så er der også en, der spørger, om der er en spiller, vi har lagt, der har lagt en god spillestil. Det er det event indtil videre, og efter vores mening, en MVP. Oh, ja, der har tror vi jeg set faktisk, sådan en? Der synes jeg ikke rigtigt, at vi har set nok indtil videre. Jeg synes, vi har set nogen. Jeg synes mere faktisk, bare har været holdt, der har spillet fint sammen. Der er ikke nogen, der sådan, som sådan har udmærket sig rigtig, rigtig godt. Jeg synes, Hop havde en god, et godt sidste map. Da vi så kampen før. Det var mod Online Kingdom, ikke? Jo, lige præcis. Så umiddelbart så venter jeg stadig på at se en, der måske skinner virkelig igennem. Det kunne være, at vi får lov til at se det her, hvor at Gunrounden altså er startet. Der bliver burstet noget. Der bliver burstet for alle pengene. Det er Wands. Se, Wands. Der bliver ved, det er altså rigtig fin burst, han får lavet. Så der har lavet to fine HS. Det er Wands, Pops. Sådan der. Så er der altså Imperial, der tager Gunrounden. Så skal de vel også lige have de næste to runder. Jeg mener, der... Medmindre vi skal have gang i noget sølv. Noget sølvsmidning.
Det vil jeg bestemt ikke klage over. På et personligt plan. Så prøv at se, hvad der venter dem her, hvor at... Altså, det ser ud som om, at mange af dem har beholdt deres USP'er. Prøver de at få gemt sig lidt her i B. Der røg den første ned. Og den første sølv. Altså. Det var faktisk ikke engang sølvet. Var det ikke? Det var faktisk bare USP. Det var bare USP'en. Det er altså rigtig fint arbejde. De får pillet rigtig mange i den echo her. Der er altså en 3-on-3, vi har lige pludselig, så det er med at få taget de våben. Og man kan også samle granater op i Source Pops. Oha, det synes jeg er smart. Så kan man samle lidt flash og lidt HE og sådan lidt op. Det synes jeg faktisk er en rigtig god idé. Det ville jeg ikke have haft noget imod, bare 1,6. Nej. Hurtig side question, Pops. Ja. McD eller Burger King? Puh, ja. Tømmermand, McD. Random aftensnack, Burger King. Kanon. Tak. Altså en 3-2. Så fik vi det på plads. 3-2 situation, vi har lige nu, som bliver en 2-2 situation lige pludselig her, hvor at equation er altså slidt. Ej, den... Og Imperial får ryddet fint op. Den er også svær med de to, der står defensivt dernede på lang. Det er den helt sikkert. Og altså nu står 11-6 til Imperial. Danmarks bedste Counter-Strike-hold. De har også spillet fint. Jeg synes, de har spillet rigtig godt indtil videre, når de lige fik skruet hatten ordentligt på, efter de mistede de første runder på den anden side. Lige nu virker det som om, at det er dem, der har den mest fornuftige spillestil. Det virker meget, meget tilfældigt. Så ser det ud, som om de er på vej ind i B her. Excelbet gør det. Det ser altid ud, hvor vi har en masse blindede folk her, tror jeg. Nej, en flash der. Der bliver kastet de mest skandaløse flashes, hvor et rytme altså får lov til at pille dem en efter en. Det klassiske problem er, at folk bare ikke løber, om de er hvide eller ej. Han hopper og børster ham i hovedet. Han er altså en slem lille dreng, der sidder deromme bagved og gemmer sig. Det var sgu ulækkert. Ja. Må jeg beskidt, lad os prøve at se, om man skal have æren af at børste den sidste i hovedet her, som altså står og venter i indgangen. Ej, det var ikke børst. Det var det sgu ikke, men det var fint. Vi kan godt kalde det børst, men så var det i hvert fald tysk. 11-7, det synes jeg var rigtig fint spillet rytme, det der. Det var det. Men det er jo det klassiske problem. Vi har gjort det 500 gange selv. Sidder råbt på mates, som er blindet og som bare ikke tør at løbe ud. Ja. Blindet. Selvom de ikke forstår vigtigheden i faktisk bare komme væltende ud samlet, om man er hvid eller ej. Pops, følger du med i Paradise Hovedstaden? Og hvem hæber du på, hvis du gør? Nej, ikke rigtigt. Jeg blev sådan semi-tvunget til at se det. Sidste år? Eller var det sidste år igen? Ah, det sidste år igen, vi så det faktisk. Der var det fantastisk. Der var det faktisk ret sjovt. Men det er også fordi, at der sad vi jo alle matesene på VT. Og så det sammen. Så gjorde det faktisk rimelig skægt. Alle CS matesene, men... Nej, i år så er det faktisk bare mest venner og veninder, når man har været på besøg, som har tvunget en igennem helvedet. For som er den team fra 10-11. 10-11. Ja, og nej, jeg hæber ikke på nogen af dem. Du hæber men ikke hende der Amalie, hun lyder snot dum til gengæld. Hun er helt hjernedød. Hun er sikkert rigtig flink, men hun lyder altså virkelig dum. Det har hun så heller ikke. Og du ligner en russisk roulette, Martin. Så havde jeg nok været klædt i sort og rødt. Lige akkurat. Men her går det altså lige pludselig stærkt, hvor at Excelbert lige pludselig har fået vendt kampen bare en lille smule. Hvis man nu skulle, altså. Hvis man var tvunget, så jo. Så hvorfor ikke? Kunne man da godt danse en lille tango med hende. Og så stadigvæk 2-2, og bump er blevet plantet i Imperial for at snikke sig hele vejen op. Nu ser det ud, som om de er ved at retake. Så kommer der altså et reintake af episke kaliber. For satan. Men Imperial får altså lukket godt af. Hvor vi altså har sidste mand tilbage, Truman. Skal han gøre det? Det er altså en presset situation, han er i der. Virker ikke som om, han vælger simpelthen ikke at sætte sig ned. Ej ja, 12-8. Han gik efter stående defuse, hvilket aldrig rigtig fører til noget godt. Pops, hvem er den bedste krammer på scenen? Krammer? Så for satan. Er det, jeg vil komme med et bud. Nå ja. Jeg tror det er KK. Jeg tror du har fuldstændig ret. Og han krammer endda så godt, så vi faktisk har ligget i ske og sovet sammen til lagen. Nej, føj. Det er rigtigt, vi var fulde, men det var sjovt. Det var også meget hyggeligt. Jeg ved, der er billeder af det på Explain, så det er med at surfe gallerier, og så kan du falde over det. Vi skal vist også nævne, at dig, Andreas, I har lavet en lille gruppe. Vi havde en samtale på Facebook-chatten her forleden, og det er der kommet en Facebook-fanside ud af. Det er meget mærkeligt. Eller en Facebook-fangruppe. Hvad hedder jeres gruppe, Pop, så folk kan gå ind og se den? Jeg kan ikke huske, om det var tilfældige arbejdssamtaler nede på Facebook. Eller så kan man se min blog på Explain. Blog på Explain, skrevet Pops. Skrevet Pops, den ligger altså under de nyeste, hvor jeg viser hele samtalen. Det er meget dumt. Meget dumt og ligegyldigt. Ja.
Der vil altså lige en rush mod A. Trappen er blevet rushet rigtig hurtigt. Og de har bomben med, og der ser rimelig clear ud. Og bomben bliver plantet. De har altså kun en nede for enden er lang. Der der bliver skudt lidt på. Så er det tilbage på trappen for at få dækket. Hvor Rytme altså kommer her. Rytme, der har været farlig med for meget. Han har også taget en, men bliver så ned. Skudt ned af Fetish. Flyvende HS, det er dem, jeg kan lide allermest. Jeg synes faktisk, Fetish, han har spillet rigtig, rigtig fint. Det har han også. En mere der. Og en slem dreng. Oj, der bliver ej, der så flot altså noget. Det mest møgbeskidte USP HS i luften. Det får han serveret der. Dejligt ser det ud. Gør det til 13-8. Ja. Hvor der altså stadigvæk er Imperial, der har føringen. Jeg ved ikke, om jeg vil sige, at de har domineret XLBet. XLBet. Jeg synes mere bare, at det har været... Det har været mere lige. Ja, jeg synes faktisk, det har været en okay lige kamp, men de har... 60-40 måske. De har spillet bedre, altså. Det har Imperial, uden tvivl. Han vil altså gå rimelig hurtigt lige pludselig. Og en 3-2 situation. Imperial, der altså er i overtal. Gravity, der stadig ikke formår at bevæge sig ud af spawnen. Rigtig meget larm bliver lavet her i salen. Det gør der nemlig. Så er der vist en, der får en sms'er. Der er der vist en, der får en lille sms'er, ikke? SMS'er. Lille lanes sms. Jeg kan også godt drikke en kok, jo. En kold kok, jo. Det skal ikke ja, være varmt. En kold kok, jo. Jeg kan se, at folk sidder og drikker den. Hvad hedder det, Pops? Ja. Hvis du nu skulle, ikke? Ja. Hvem vil du så helst have et kram af? Altså, hvad taler vi om? Jeg har to valgmuligheder. Nå, det er ikke, fordi jeg selv kan vælge frit. Det kan vi sige bagefter. Okay. Men nu har vi lige Senili eller Amin Jensen. Jeg vil faktisk være bange for at få det af Amin Jensen, mest fordi, at han har potentiale til at kunne spise mig. Ja, det er nok rent nok. Hvis nu, at jeg ikke kommer væk hurtigt nok. Men til gengæld, så vil jeg kunne blive kval i bruncreme, hvis jeg vælger Senili krammet. Ja. Så kan jeg få lov til at slippe helt. Du kan få lov at vælge en helt tredje person, du gerne vil. Nå, det må jeg gerne. Det må du gerne nu, ja. Så for satan. Hvem fanden jeg gerne vil kramme? Vi siger, i hele verden. Er det i hele verden? I hele verden. Hvem jeg helst vil kramme i hele verden? Yes. Jeg vil godt tænke mig at kramme Obama. Er det mærkeligt? Kunne du godt det? Ja. Hvorfor? Jeg ved det ikke, bare fordi at... Jeg ved ikke, han har sådan et lidt nederen job måske til tider, så går jeg give ham sådan en rigtig kærlighedskrammer. Tror du, han vil blive glad for det? Jeg ved det ikke, måske. Jeg kan bruge ingen til ham. Ja. Rytme laver altså godt stof her. Hvor du bammer, ellers skulle det selvfølgelig være en eller anden lækker, men det er jo bare så standard. Det er jo bare sådan. Så der tænkte jeg ud af boksen. Ja. Kram en præsident dag. Og han... Bomben er plantet der. Får vi altså et plant på A-spottet. Så som om den er plantet ud over kanten ned til lang. Står han og gemmer sig på Goose. Oh, er det altså stedet, som jeg elsker højt. Oh, er dejligt. Fint HS og Purity der. Så er han en pressemand. Der var ikke noget med at hoppe op og peak. Det er helt sikkert rigtig meget larm inde i salen lige nu. Han er en pressemand. Han er en pressemand. Kan han gøre det? Han er det ser ud som om, at han var rimelig blændet der, hvor han altså han får, stadig formår at få malet ud over det hele. Han har 8 HV. Altså, one on situation vi har her, men bum, den løber helt sikkert ud, og jokeren trækker sig tilbage. Vis lige stillingen med score og det. Bam, den får I der. Scoren, den totale score, den får man altså hver gang en runde er slut. Warns, han har sgu faldet lidt i niveau. Ja, jeg synes faktisk, han har faldet lidt. Jeg synes, Purity har lavet nogle fine ting, men... Jeg synes faktisk, Fetish havde en god runde, jeg ved ikke. Jeg synes, han lavede nogle afgørende ting. Jeg håber, det var nok, ellers må jeg sige til, ellers må jeg holde ned igen jo. Jeg må altså få noget deagle action. Jeg savner faktisk... Kan du huske 1,6? Ja. Kan du huske 1,6, dengang vi også havde det der hoved... HS-ikon? Ja, med det der hoved, der hovedet, ja. Ja, det kan jeg, det savner jeg faktisk. Det har vi der, kan vi se. Det har vi lige præcis der. Det var i hvert fald noget lignende, der var i 1,6. Det var faktisk præcis det samme. Det savner jeg faktisk, hvis jeg må sige, at jeg savner bare et eller andet. Nu er der et meget, meget, meget mærkeligt spørgsmål. Ja. Pops, hvad sker der for ostehapsen? Hvad sker der for den? Ja, pas. Ja.
Der tager han lige to dukken der. 15-9 står der altså lige nu. Imperial er i front. Jeg ved godt, nogen så fucker det altså med first person våben, som vi ser med Truman lige her. Jeg har ingen idé om hvorfor, jeg skal nok efter det her map, tror jeg lige, jeg prøver at restart source på min computer. Det virker som om, en lille smule buggy. Så det er altså kun på nogen af dem, at det fucker lidt op. Ja. Yeah. Undskyld jer selvfølgelig. Her hvor at de kære drenge altså vælter frem, hvor at bomben ser ud til at blive plantet på B-spottet. Er det en Glock-AK, de har? Nej, jeg synes så jeg synes nogle større våben, men der har vi i hvert fald fra Mars, den kan selvfølgelig være samlet op. Truman, der er altså gør et rigtig fint stykke arbejde der. Og for lukket. Det synes som om Excelbet har taget sig lidt mere sammen nu her. Ja, det kunne godt gå hen og så lige hive de sidste par runder hjem. Kunne altså godt have været så kun står 15-10. Jeg vil ikke sige, altså... Jeg synes, de har spillet fint en periode, men jeg er ikke helt impressed. Pops. Ja. Må vi høre dig sige Imperial, så frækt du kan. Er klar? Jeg er klar. Okay, jeg kommer nu. Kommer du nu? Ja, jeg kommer. Imperial. Imperial. Kan vi ikke lige få skruet op for bassen? Er klar nu? Det var simpelthen godt. Sådan der. Hold da kæft, det lyder som om jeg sidder nede i under vandet. Kan jeg komme tilbage igen? Yep. Velkommen til overfladen. Tak skal du have. Nej, nu er den galt. Ja, sådan der. Hej, ja, nej. Ja, okay, nej. Nå. Jeg tror det. Nej. Nå. Rigtig fint i hovedet til Truman der. Det var faktisk rigtig flot. Purity der ellers lige hoppede og peakede lidt efter hans kammerat, som stod plantet nede i graven. Så er der sådan sat med smoke. Rigtig, rigtig smuk. Jeg synes faktisk, at smokesene er ret dejligt effektive. Ja, de er sgu ikke lige til at se igennem, du. Nej, det kan jeg faktisk meget godt lide. Jeg var gravity altså for at snede sig op. Ej, nej. På spottet, man bliver taget ned af Truman. Truman, en rigtig god runde for ham der. 15-11. 15-11, hvor Excelbet er altså på vej tilbage. Det er de, ja. Der bliver råbt lidt der. Rigtig meget larm her. Ja. Til vores første Source-lan nogensinde. Jeg har faktisk aldrig været til Source-lan før. Vi har været til, hvor der har været CS og Source, men ikke ren Source. Nej, men der var det også 1.6, der var the main attraction, ikke? Det er jo et udelukkende Source-lan. Det kan være meget godt lige. Det virker som en hyggelig crowd. Det gør det. Vi har i dag. Vi skal måske lige sige en praktisk information om, at det er på H2K-TV-kanalen på ISC, man stiller spørgsmål. Det er for sin korrekt. Hvis der er nogen, der sidder et andet sted og ser den her stream, så er det altså på H2K-TV på Mirk Snakkeprogrammet. For jer, der bare er lidt nørdede. 15-12 er der altså lige pludselig nu. Kan jeg ikke få lidt mere bas på? Jeg synes, jeg lyder som sådan en lille skoledreng. Nu prøver jeg at tale. Okay, sådan der. Hej alle sammen. Ej, jeg er så glad for at høre mig selv. Det lyder så dejligt. Jeg vil sige, jeg er sådan en der på hele tiden, når jeg gik og snakkede til folk. Tror du ikke, du vil blive sindssyg i det? Jeg tror faktisk godt. Jubilo Kingstar. Nå, jeg var nede i kiosken. Pops? Ja? Hvor mange kærester har du haft? Over tit går du til frisøren? Nej, det er med nogle mærkelige spørgsmål til dig, men det... Kæft, nogle fucked up spørgsmål. Jeg ved ikke, jeg kan huske, hvor mange kærester jeg har haft, 6 eller 7 eller sådan noget. Jeg synes, det er meget intimt, er det ikke det lige pludselig? Jo, lige pludselig så er det meget personligt. Frisøren, den klarer kraften mig selv med min trimmer. På den her, mit skæg lige nu selvfølgelig, som der er ikke nogen, der skal røre ved. Det er fandme precious. Det er blevet så langt. Fetis, der her laver fint hårs på Equation. Og her på det, så bevæger sig op på A-spottet. Lad os prøve at se, om de kære drenge fra Excelbet kan formå at gøre noget her, hvor der er så Truman, der har taget føring og skudt rigtig, rigtig mange. Det er det nemlig. Så også har han haft nogle fine afgørende runder indtil videre. Helt bestemt. Ja. Her hvor bomben altså er plantet op på A-spottet. Og her kommer enmandseren Truman. Det er spændende at se, om han kan formå at gøre noget. Kan han det? Så er counter. Terrorister spredt lidt ud over det hele her, kommer han op. Nej, han misser altså med sit spray. Og han er alene tilbage mod 2. Nej. Sønd, ellers for fint forsøg. Ja. Og der bliver det altså GG på første mappe, som går til Imperials favør. Skal vi have fat i en legende over dem alle? Det kan godt være, vi når, lige her... Når det kommer til CS. Når det kommer til CS. Alle slags CS-spil. Så tror jeg, alle kender den her mand, som vi nu ringer til. Det er en mand, som... For at få som... en kommentar om Source. Jeg tror, han har rigtig meget at sige om lige præcis Source. Jeg tror også, han har en del kommentarer til det spil. Manden, som jeg har tænkt mig at ringe til, er ingen ringer end Jonas Kalk. Gunnarsen, en af de helt store profiler tilbage i Counter-Striking start. Lad os prøve at høre, om han måske har lyst til at tage med Rainbow Six.
Startede faktisk med Rainbow Six, ja, helt tilbage i tidens morgen. Så Sora, han har tre. Han har tre mobil, så får man altså sådan en der. Yes, it is. It's a magic number. Det er os. Hej Jonas, det er Nicolas Pops Estrup. Hej Nicolas Pops Estrup. Hej, hvad laver du? Jeg er ude med forældre. Nå, er det hyggeligt? Det er ganske hyggeligt, ja. Nice. Hvad går du ellers at lave? Jeg har været til Lego World i Bellacenter i dag. Lego World? Har du været til Lego World? Ja, det der Bellacenter. Okay, var det fedt? Nej, det var det sådan set ikke. Nå. Hvad laver man også til Lego World i Bellacenteret? Mig og min mor og far og min kusine og vores to små fætre, eller små 10 og 13. Nice. Du ved. Ja, ja. Standard familiefond. Ja, nå, men jeg skulle måske bare lige fortælle dig, at du selvfølgelig er live på livestream her fra DS Rack Lane. Nå, ja. DS Rack Lane, fyrt mand. Jeg sidder her og shoutcaster live som en zone. Hvor er det henne? Jamen, jeg ved Slangerup. Ikke. Slangerup. Vi sidder i sådan en gymnastiksal, jeg ved ikke. Det er Sorslagen, skal jeg måske sige. Ja, Slangerup. Jeg vidste heller ikke, hvor det var. Det ligger sådan nordpå. Det ligger næsten op ved dine forældre. Jeg gør ikke, det skal jeg ikke komme forbi. Jo, gør det. Er det grineren? Ja, ja. Det skal du måske fortælle, om det er et sovslag. Det er et sovslag jo. Sauce only. Åh, det er sjovt, kasser jeg gerne. Så kan de lige på hele turen, kan de. Åh, det er rent homospil. For alt, hvad den kan trække. For jeg kan ikke styre noget som helst. Det er faktisk godt, fordi vi har en masse lytter, der sidder med, og jeg tror godt, de kunne tænke sig dit syn på sauce generelt. Det er monster homospil, men det skal jeg nok komme til. Men send mig lige adressen. Jamen, det gør jeg. Hej. Okay, vi ses. Hej. Jeg tror, det er alt for Jonas Gundersen. Åh, jeg turer, mand. Som jeg tror lige, jeg sender ham en sms med adressen. Og så tror jeg altså, vi har ham på vej herhen. For måske at lige give en hånd med shoutcast-mæssigt. Han er jo en helt stor taktiske genier tilbage i Counter-Strike. Morgenens dåb. Hvad fanden skal man sige? Jeg tror faktisk godt, man kan sige det. Jeg sidder altså lige, jeg er småt distret her nu, fordi jeg skal lige sende ham en sms med adressen. Han er altså på besøg hos hans forældre, som faktisk bor ret tæt på, tror jeg. Åh, satan. Det var sgu rimelig sjovt, det der, hva'? Jeg var flad og grin. Skal lige prøve at se. Nå her, så er jeg fat i noget adresseværk, så vi kan få Jonas Kalk Gundersen på besøg. Og fortæl en ting eller to til de kære sårspillere. Jeg tror, han har rigtig mange. Rigtig mange guldkorn. Og måske taktiske idéer. Ja, må ikke. Ja, vi kan lige spørge vores tekniske geni, Lennart. Vil det være muligt at få koblet Jonas Kalk Gundersen til os, så han kunne være med? Vi har en ekstra mikrofon, det har vi. Vi har en ekstra mikrofon. Han nikker. I skal også have lidt af manageren på det. Nej. Hov, hvem er det, der går der? Hov. Rytme! Ja. Rytme! Kom lige herover. Må vi ikke lige tage en lille snak med dig? Det er altså Rytme, vi sidder og råber på lige nu. Kan vi få en mikrofon til Rytme? Lynhurtigt snak. Du er så meget tæt på mikrofonen. Vil du ikke holde den selv? Jo. Jeg kan godt sidde. Jeg kan godt være dit stativ, hvis det er. Ej, det er okay. Rytme, hvordan går det? Jamen, vi er jo ikke rigtig så gode til at tilpasse os deres spil. Nej. Så det gik sgu så godt på første map. Men vi kommer stærkt igen. Altså, jeg havde jo ekstremt høje forventninger. Jeg har aldrig været til et Source-land før. Jeg ser ikke særlig meget Source. Men Imperial er jo det, jeg har hørt så meget om hele tiden. De er til at have med at gøre. Ja, det skulle jeg nemlig til at sige, fordi at når jeg tænker på den måde, jeg har hørt om, så tænker jeg, jamen, det må være Source svar på MTV, og hvordan de dominerer danske events, når de er ude. Men sådan virker det jo ikke helt. Nej, jeg ved ikke. Jeg kender ikke til det, så meget til deres forberedelser til det her land, så. Men de er til at mærke. Hvad var det her jeres map? Havde I valgt os to? Det var deres map. Okay, og hvad er jeres map? Toscan. Ui, ja, det har vi ikke set nu, Pops. Nej, vi har faktisk ikke set. Der skal jeg tænke os her på Toscan. Det lover du også nu. Det lover jeg. Synes faktisk personligt, du lavede nogle fine ting ellers på Dust 2. Tak for det. Det var så lidt, der var nogle flotte HS. Ja. Der var sådan lidt lækkerier sådan indimellem. Kommer der flere lækkerier? Det gør der. På 1000. Hvis vi følger mig. Vi spækker dig, jeg spækker dig only nu. Det er en aftale. Super, deal. Tak. Måske kan han da komme igen bagefter og fortælle os lidt om, hvordan det gik på det dejlige map, Tuscan. Tuscan, det har vi jo ikke set i Source nu, Pops. Det har vi ikke set i Source nu, jeg glæder mig utrolig meget på et personligt niveau. Jeg sidder altså stadigvæk lige og skal sende en besked til Jonas Gundersen, også kendt som Kalker. Det kunne være helt fantastisk, hvis han lige kiggede forbi. Det kunne da være dejligt, han er en rigtig dejlig herre. Manden, der normalt bor i Sverige. Det er fuldstændig korrekt. Så det er faktisk rimelig storartet, at han lige pludselig er på besøg hos sine forældre. Så er sms'en sendt. Det er jo kanon. Og Kalker er måske på vej ned for at join os her i vores shoutcast-bod.
som pludselig bliver til et tremandsteam. Tremandsteam. Det er jo måske også meget godt. En kritiker, to neutrale. jeg tror, det er et stykke rimelig store kritiker, vi har os der. Det er en, der gerne vil svine sauce. Jeg er altså ked af, at jeg quitter lige hurtigt. I kommer højst sandsynligt til at se, hvad det er, jeg foretager mig. Det er altså for at prøve lige at fikse den model der, som var åndssvag. Og se om ikke, at vi kunne få det til at se lidt mere normalt ud. Og her starter vi altså igen, hvor det ser ud som om, at alle spillerne er ved at være på plads. Nu er jeg altså snart lyst til en kok, jo. Ja, en kongobajer. En lille kongobajer. Kan jeg fortælle dig en ting, Pops? Fortæl mig en ting, Sohn. De dage her i ugens løb, ja, hvor jeg skal på arbejde, ja, der starter jeg sgu dagen med en kongobajer. Gør du det? Det gør jeg nogle af dagene. Og er det hverdags business? Det er kun, hvis Beastie er med på den. Så går vi ned, og så kører vi en lille to-mands kok, jo, team. Beastie, han er meget sund. Så han, ja, det hører jeg. Han tager så gerne sådan en gulerods rugbrød der. En lille gulerods snack og til morgenmad. Og en halv liter skummælk. Fedt. Pops, kan du lide, ja, milfs? Milfs? Milfs, det er mit game. Det er lige der, du befinder dig. Jeg skal jo tænke på, at jeg er en voksen mand med skæg og barn. Og når man har det, så er man altså milf klar. Det må siges. Så er det sagt. Er der flere spørgsmål, der vi venter? Ja, mens vi venter på, at de kommer i gang. Hvilke superhelte ville I være, hvis I skulle vælge en? Åh, shit. Det var sjovt, fordi jeg arbejder på Pixel TV normalt, hvor vi sidder og anmelder computerspil. Og der har to af mine medansatte derude, de har den største diskussion om, hvem der ligesom er den mest badass superhelt. Og min ene kollega, der hedder Thomas Bense, han er kæmpe fan af Hulk. Hulk, jeg ved ikke hvorfor. Og den anden er fan af Superman. Og ja, Superman kan jeg forstå, men sgu da ikke Hulk. Jamen så både og, fordi Superman, han er jo super homoseksuel. Det er han. I hans lille latexdragt. Og nej, en grøn klump, jeg kan ikke tåle den. Hvorimod Hulk, han er måske den lidt mere brutale. Præcis, jeg tror, det er det, der ligesom tiltrækker ham. Men hvis jeg selv skulle vælge, så ved jeg det faktisk ikke engang, det er sgu lidt svært. Ja, der er mange valgmuligheder. Ja, synes jeg faktisk, hvis jeg selv skulle være en, så ville jeg være Batman jo. Men det er fordi, han er så fucking rig. Men han og bare har tæller rundt i et læderdragt. Til gengæld, så har Batman jo heller ikke rigtig nogen superkræfter. Han har jo kun han har våben, ikke? Ja, det er det. Det kunne være meget fedt lige at have sådan en kraft, man kunne bruge der. Ja. Det skulle så også være det. Jeg tror faktisk ikke, jeg ville gide at være nogen superhelte. Nej. Jo, så skulle det være ham, der går ild i. Ham der for de fantastiske fire. Fordi han kan flyve, og der er ild i ham. Det er sgu da nok meget sejt, ja. Præcis, hvis der er nogen, der prøver at rulle dig. Giv mig din penge. Jeg kunne godt tænke mig. Bam, så er der ild i mig. Hvad vil du gøre nu? Tag min punkt, svin. Jeg kunne godt tænke mig at være usynlig. Så kunne man være et svin. Vil du være et rigtigt svin, hvis du så usynlig? Kunne man være et rigtigt svin. Hvad var det første, prøv du tænk på, hvor mange ting du bare kunne lave, uden folk kunne gøre noget. Hvad er det første, du vil gøre, hvis du er usynlig? Så vil jeg nok fikse mig en rigtig god bil. Rigtig fed bil. Hvorfor fanden vil du have en bil, hvis du er usynlig? Hvad skulle jeg ellers have? Der er ikke nogen, der kan se, at du sidder i en bil, du er usynlig. Ja. Så tænker folk, hvad fanden sker der? Der kører en bil. Lol, se den der bil, den kører sig selv. Ja. Prøv at, det første jeg gjorde, det var at tage alt klunset af, vade hen til det første pige omkringningsrum. Ej, jeg vidste, du ville sige og så det. Jeg vidste, du ville sige det. Svin! Fanden, skal jeg ikke sidde usynlig og køre en bil? Men så kunne man jo køre hen til sådan et. Men så sætter de bilen jo. Men så går man ud jo. Parkerer udenfor, og så går man ind. Ja, okay. Okay, så vi talte bare om to forskellige scenarier. Ja, ja, men. Men med samme mål. Ja, nu vil jeg jo heller ikke sådan være et svin sådan live her. Nej, men det er altså, jeg er altid åben og ærlig. Jeg fortæller det lige som det er. Der er ingen grund til at lægge låg på det jo. Nej. Bestemt ikke. Åh, oh, Pops. Ja. Hvem vil I helst knalde? Jessica Alba eller Megan Fox? Der er jeg på Megan Fox. Jessica Alba eller Megan Fox? Ja. Jessica Alba eller Megan Fox. Men det er faktisk svært, fordi egentlig så synes jeg faktisk, at Jessica Alba er smukkest. Men Megan Fox er lidt mere fræk. Megan Fox, hun er bare fræk på den skanky måde jo. Uha. Sker der altså ikke så meget lige nu. Lennart, hvad viser vi på vores stream lige nu? Kan vi ikke sætte pregame på? Er der nogen, der spørger efter? Der sker ikke så meget, så de løber rundt i spawn, men I må gerne se det, hvis jeg har lyst. Se lidt warm-up. Det bliver efterspørget, jeg skal nok holde øje med, at der ikke kommer flimmerskærm. Hvad laver du med din iPhone, Lennart?
giver lige igennem lige en mikrofon, for jeg faktisk gerne vide, hvad han laver. Han så peger noget på os. Der er et live feed, skriver han. Hvad er det for noget? Det er bare sådan en lille, hyggelig lille YouStream-ting. Så folk kan faktisk se os nu? Ja. Kan de det? Det er sikkert meget, meget lav FPS, fordi hvor den er... Hvor YouStream.com/et eller andet. Jeg er ved at åbne den her på. Det er faktisk det nemmeste. Nå. Det er faktisk ustre.am/5yw. Stort W. Det virker rigtig nemt, Lennart. Ja, det var virkelig u... Ej, det er nok nemmere bare for... Du op med de mest lette nok nemmest, og det er nok nemmest at få linket på IRC. Hvad hedder det, Lennart? Der sker ikke ret meget på den side det der. Det skulle gøre en virke. Kan du... Jeg har lidt svært at være multitaske på den her måde. Og det virker her. Lennart sidder lige nu med en mikrofon i armhulen, imens han prøver at styre sin computer. Tag lige mikrofonen og holde sin iPhone, der lige nu filmer os. Se det. Hold da kæft. Jeg er her. Jeg sidder her. Halløj. Svin. Du sidder selv og kalder dig selv for et svin. Hvad er det for en app, det der, Lennart? Det er Ustream Broadcaster. Du har sgu da også alt det. Det virker også på 3G'eren. Det er skidesprøv. Hvor er det sindssygt. Prøv lige at få den store skærm. Jeg skal lige se mit eget skæg. Skal du se skægget? Det ser jo helt sindssygt ud. Nu tager jeg lige den her. Og streamer den også nu? Ja. Det skulle den gerne gøre. Skal jeg holde den, Pops? Det hakker nok sådan jævnt meget. Skal jeg holde den, Pops? Jeg prøver lige at holde den helt stille. Hvor er mit skæg henne? Jeg har ikke det der fremme. Nå, hvor er mit skæg henne? Det sidder på dit ansigt. Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Men hvor er det på din computer? Lad os se her. Altså, jeg vil lige sige, at iPhone 3G er ikke lige fra bygget til at optage video. Nej, det kan jeg godt se. Det kommer lige om lidt. Tror jeg. Hvis man har lidt til søsyge eller køresyge, så skal man ikke se vores iPhone stream lige nu. Hvor jeg faktisk bare kun ser det for at prøve at se, hvor langt mit eget skæg egentlig er. Hvor jeg sidder og filmer mig selv i hovedet nu. Okay, det skal, måske er det lidt væk, kan jeg se. Du skal måske have lidt længere nedad. Det er headset, jeg har på lige nu. Det er et fantastisk headset. Det headset, jeg har på lige nu, det er altså... Iceman, så bliver prøv at se mit skæg. Ej, se. Nu holder jeg med mig. Okay, det er dumt det her. Zone, han sidder lige over, hvis der er nogen, der er i tvivl. Halløj. Bam. Ej, hvor det ryster. Føj for satan. Det er Lennart, fantastisk nu får du lige, kvalitet, det der. Prøv igen, det er Lennart, der lige er her på vejen ud af streamen. Sådan der. Bam. Så fik jeg også lov til at se os. Så er jeg så... Admin. En lille tur. Vi får lige nu en guided tur på Rystecam. Det lækker sygt meget. Det er også fordi min wifi-forbindelse på den her telefon er fuldstændig fucked. Du taler som sådan en teenage-pige. Nej, det kan jeg ikke. Seriøst, mand, den er fuldstændig fucked connection på min iPhone. Fuldstændig fucked den der connection der. Wireless, den jeg sidder wireless bare her på LAN. Hvis ikke fordi mit wifi der været fucked, så er jeg gået rundt og vist jer hele salen. Seriøst, Jeanette, jeg sidder her total og streamer. Ja, hvad sker der, mand? Det der live wifi her der. For LAN. Og så fucking lortet stream-program til iPhone. Så. Det kan sat med dårligt. Jeanette! Slap mig af, Bettina, ikke? Ja, nu slapper du af, Bettina. Hej allesammen. Pops, hvis Lübeck gav dig 100 kroner, ville du så lade skægget gro og få Mogens Lykketoft skæg? Nej. Hvis jeg skal have noget, så skal jeg have hele lortet. Så skal jeg have den der fulde... Jeg skal bare have en kok, nu skrider jeg lige. Skal det ikke gå? Men jeg vil gerne op og se, om der er en kok, jo. Lennart, kan du ikke se, om de sælger kokkjorten op nu? Du kan tage kameraet med dig op og vise dem kiosken. Vis dem kiosken, Lennart. Du kan tage mikrofonen med og fortælle os, hvad der sker. I kiosken? Ja, og så spørg, om de sælger kokkjorten nu. Vi vil også gerne høre det over stream, om de gør det. Jeg tager lige Tag mikken med, og så lige spørg dem en gang deroppe. Jeg gør det. Så lad være med at gå. Du vil gerne vide efter, om de sælger kok, jo? Ja, det vil vi meget gerne høre. De havde en hel kasse før, men de nu løb dem jo så bare ikke rigtig høre, hvad du siger. Ja. Hvad? Du skal jo spørge dem, Falve. Han kan jo selvfølgelig ikke høre mig, jo. Hvorfor lyder det, som om at det er sin hustler-business? De kan ikke høre os deroppe, hvor han står lige nu. Var det et konkret svar, det der? Ja, lidt da. Okay, hvad koster de? De koster ikke noget. Der er ligefrem kommet informationer. Hvad koster de? 1 for 13 og 2 for 20. Jeg stemmer for 4. Er vi enige? Ja, jeg er enige. De er ikke helt kolde endnu. Kan jeg leve med det? Hvad er lidt kolde? Nik eller ryst på hovedet? De står udenfor. Det var ikke et svar! jeg trak på skuldrene. Klokken 8:30 er det helt kolde. Skal vi vente til der? Ja, det gør vi. Jeg giver en thumbs up. Det er en deal. Vi venter. Det er orden. Vi har Kokyo Craving, ligesom vi ankom på LAN. Det var altså vores tekniske geni, Lennart, der var oppe i kiosken for at høre status på Kokyoen. Tilbage til studiet. Tilbage til studiet. Tak skal du have, Lennart.
Det er da gunrun, vi har der, Pops. Fra vores direkte, multiseriøse live cast går vi direkte ind i gunrounden. Som det er altså selvfølgelig endnu vigtigere lige at høre... Kokjo. Thomas, kom lige over. Måske vi lige kan få en stol til Thomas, så kan han lige være med til at kommentere lidt på den kamp her. Hvis du kan tage en stol, Thomas, og se... Jeg har jo masser af tid nu, jo. Ja, lige præcis. Du er done for nu, jo. Er du ude, Thomas? For good. Du er jo ikke helt ude. Jeg er godt. Der er en stol. Du har altså fået indkredet i studiet, så måske kan give jer bare en nogenlunde fornuftig shoutcast på en sovskamp. Hvad så, Thomas? Hvad sker der? Nu er jeg jo slet ikke fuld med. Og du skal den er lidt tættere på munden. Du skal tale sådan helt ind. Den er meget Thomas, fortæl os, hvad de gør. Fortæl os, hvad de gør. Jeg ved ikke, hvad de gør, når jeg kan se. Det, det der, det er det map, I godt kender jo fra 1.6, ikke? Er det? Jo, det er tuskeren. Ja. Må jeg spørge noget, Thomas? Nede i gangen, ikke? Kan man så købe 5 HI som T, og så løbe hen, og så kaste dem i hjørnet, og så kan de ramme op igen? Det kan man nemlig 1.6. Hvad, Thomas? Altså generelt kan man ikke rigtig kaste nogen granater gennem vægge i sovsrum. Kan man ikke det? Så hvis man står bag sådan en lille papvæg, så sker der ingenting? Ja, jeg ved det faktisk ikke engang, altså, hvis det er den der dør der, om man kan give skade igennem den. Ja, hvis det er, så er det ikke særlig meget skade. Det er slet ikke ligesom 1.6, hvor du kan... Men i 1.6, der kan man gå ned i gangene, og så HE, og så går det op igennem jorden. Jamen, det kan man ikke. Præcis. Sådan er det slet ikke i SOS. Okay. Så den Thomas, går vi sidder lige nu ser Imperial imod Exelbet. Hvordan, hvorledes? Hvad står det? Er det første? Det er andet map. Vi har lige spillet DOS 2, som Imperial 2. Ikke overlegen, synes jeg, de... kluntede sig og halvluntede igennem. Det var ikke meget overbevisende sejr. Nej. Og nu spiller vi altså Exelbets valg af map, som er Toscan. Ja. Okay. Jamen, jeg ved faktisk også, at Imperial plejer at være rimelig glade for Toscan, så det undrer mig lidt, de har valgt det. Men meget mærkeligt valg, så. Ja. Det kan være, at de er glade for det alligevel, af begge holdene, så det kan da blive en god kamp. Fedt. Ja, det må man da håbe. Det kan man sige. Hvad gør de så? Lad os se, hvad der sker der på som seerne. Det er jo fandme umuligt. Vis os det, Pops. Ja, prøv at se her. Se, det er jo sådan det, jeg kalder B-hole. Hvor jamen, det er så area 2. Det er area 2. Præcis. Det er jo som, vi tager det, ikke? B-hole. Hvorfor hedder det også B-hole? Det lyder jo som... Altså A-hole. Det lyder jo S-hole altså, og butthole. Ja, ja, det også, ikke? Vi har firmaen i butthole. Der og så står Torben over i A-hole. Det gør jo med A-hole. Jo. Nå. Jeg synes bare, den hed lige på Milken, ikke? Eller hvad? Nej, det gjorde den aldrig. Det har den ikke. Det er helt færdig. Nå, det gjorde den altså. Ja, så gjorde den det i sauce. Du er helt færdig. Jamen, det gjorde den i sauce. Ja, men det er jo heller ikke det samme. Der er sådan noget radar jo, og der står navnet på, hvor man er henne af. Og der er jeg helt sikker, hvor der står B-hole. Og det er jeg faktisk ikke, men alligevel. Nej, okay. Noget sker der i hvert fald, og det bliver godt. Men lige de kommer op kort her. De har så kort, og de er presset på midten. Det ser sådan ud. Vi har i hvert fald forholdsvis presset. Ja, der er ikke så meget. Imperial har rimelig. Jeg tror, at de har undervurderet dem og faktisk valgt dem, hvor de tænkte, vi tror ikke, på, de er her. Det er dem, der har valgt Toscan? Rytme fortalte os det. Rytme sagde, at det var dem, der havde valgt Tusen. Men på den anden side, så ved de måske også meget om, hvordan de spiller, fordi de har da været spillet på meget samme måde. Okay. Hvor, altså, hvad hedder det, Warnston står lige inde, hvis man kører lang gang lige ind til venstre, der står han gerne altid. Så det kan være, at de har kigget på en masse demoer og tænkt, der står de. Han står, og tænkt, halløj, vi har lige spottet, han står her hele tiden. Ja. Det vælger vi. Man kan sige, at de kørte i hvert fald på den i den runde der, men de fik ikke så godt ud af det. Nej, det virker ikke som om det er den største fordel lige nu, hvor der står 3-0 og 1-0 i maps til Imperial. Og husk, hvis I har nogle spørgsmål til Thomas, så kan jeg altså stille dem igen. Vi har ham med i studiet nu her. Vi har allerede et her. Oi, kom med det. Hurtigt går det. Hvad er dit yndlingsmap? Jamen, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror, det er et train. Train? Det vil jeg godt lide. Klassikeren. Det var rart med Klassikeren. LP. Klassikeren. Ja, du er jo klar på den grønne stok. Ja. Det har du alle dage været. Ja, det helt tilbage i 99, eller hvornår det var. 99. Jeg kan fortælle en god historie for den gang, jo. Jamen, gør da det. Ja. I den gang, der kostede den jo, jeg ved ikke, det var der 15.000 eller sådan noget, tror jeg, var, at AUB kostede. 15.000? Ja, den er god nok. Ja, ja. Og så, Ja, jeg siger ingenting, jeg siger bare ja. Okay. Og så når man tabte, så blev våbnet ligget til næste runde. Det var sgu da lidt af... Ja, og så skulle man rushe. For at få fat i de våben, man havde tabt på sidste runde. Ja, okay. Og når man var på netcafé, så blev der altså hed stemning. Så hvis man tog en andens MVP, så var der trouble. Krise. Så var der krise. Ja. Var der nogensinde IRL beef, så? Ej, jo, altså sådan lidt, men altså, det er jo nørder, så det er sjældent, at der sker noget vildt. Det er sjældent, at der er voldsomt beef. Ej, præcis. Men voldelighedsbeef. Sjovt var det, ja. Så nu koster den ikke helt så meget mere, har jeg jo rygt om. Ej, det er rigtigt. Det er som om, den er blevet lidt billigere end 15. Lidt overpris. Krisen krasser, så nu er den rigtig billig. Man kan bare huske, det var sådan noget, man skulle spare i 7 runder eller sådan noget. Drenge, om 7 runder, så er der AP. Ja, AP om 7 runder, drenge.
Men der var heller ikke så meget, der hed klan dengang, jo. Det var bare order to go. Der spillede man med matesene? Ja, FFA og netcafé og sådan noget. Præcis. Vi har rygter om, at Jonas Kalk Gundersen måske er på vej herned. Er det rigtigt? Vi ringede til ham før, og han svinede sauce. Han svinede sauce. Det har han jo alle dage gjort. Og han ved, det er et udelukkende sauce-lagen, men han glæder sig til at komme herned. Det er forståeligt, det er forståeligt. Præcis. Han vil gerne fortælle folkene hernede et par ting eller to. Ja. Giv dem et par taktiske lektioner. Han kan fortælle, hvorfor det er sådan noget. Ja, præcis. Måske sætte dem lidt ind i det. Rytme, som faktisk spillede rigtig fint på Mavre før, men det gjorde Fetis altså også. Som her gør et rigtig, rigtig fint arbejde. 5-0. Laver lige et hat-trick. Thomas. Hat-trick, ja. Thomas. Er der flere spørgsmål? Nu har du været på toppen i en del år, så hvis der er små børn derude, som lytter, hvad er så din råd til dem, hvis de vil op på toppen? Ja. Det er jo, altså, det er jo bare... Pjek fra skolen! Hey, det sagde man om. Det gør jeg. Chips cola. Jeg har altid haft både skole og arbejde og alt muligt ved siden af. Så du har været en af dem, som har kunne holde det? Ja. Det kunne jeg ikke jo, for eksempel. Nee. Men jeg var så heldig at arbejde på Boomtown netcaféen. Der kunne jeg spille. Der kunne jeg spille og arbejde samtidig. Det var gode tider. Ja. Men der har jeg så også lavet, hvis jeg siger. Jeg arbejdede også på Playtown, hvor til de der natarrangementer der. Så vi har måske været heldige i den forstand. Ja, det tror jeg helt bestemt, vi har. Men det var på et tidspunkt, vi holdt et halvt års bootcamp med Sora. Et halvt års bootcamp? Det er rimelig seriøst bootcamp. Tænk, at I ikke har været bedre end det så. Vi var sgu da rimelig gode. Evige toer. Ja, hvis man kan lige sølv. Men alligevel til de udenlandske event, der kom vi langt. Det må man sige. Det er rigtigt. Men tilbage til sagen, ikke? Jo. Der er både vores kommende kommentator måske hernede. Jonas Kalker er jo. Ja. Og han har ikke så mange arbejder, kan man ikke sige. Han sad i gælderen 24-7 og det var han ikke så klar på. Det er en rigtig en, der ved noget. Ja, det er vindermentalitet. Jeg havde lige lidt, jeg skulle kigge til imens. Præcis. Åbner døren med sin usynlige hånd, smider en håndgranat ud. Som vi kan se, så går det sgu ikke skide godt med at komme igennem. Det virker ikke som om, at... Jeg undrer mig stadig over, at de har valgt Toskan. Det kan jeg simpelthen ikke forstå. Nej, jeg synes også, det virker meget mærkeligt, selv hvis du fortæller, at det faktisk er et af Imperials yndlingsmaps. Ja, altså jeg kunne nok nævne 4-5 maps, jeg hellere ville have spillet mod dem. Og det er alligevel mange. Thomas, jeg lyder et par stykker. Jeg havde faktisk et rimelig godt spørgsmål her til dig. Se i bakspejlet. Hvad er så din største oplevelse? Hvad har din største oplevelse været? 1,6 eller Source? Og med hvilket hold? Ah, det må være 1,6 og Sora. Ja. Altså, det var hele tiden, vi var der i. Det var fedt, og der var events hver måned, og vi tog afsted, og det var grineren. Der spillede jeg også sindssygt meget dengang. Der har også været mange gode ting her med Source. Vi har jo faktisk haft, da vi spillede i HCK og MIM, der spillede vi med det samme lineup i det der halvanden år. Det er det, vi snakker om før, at stabilitet, det er altså vigtigt. Når man først har fået et hold, der er godt nok, så bare blive ved med at køre på det. Præcis. Og vi lå nummer 1 og 2, sådan cirka hele 2007. Drenge, vi skal lige huske kampen. Det er godt. Ja. Ser vi en kamp? Ja. 7-0, og nu 8-0 står der altså til Imperial, som måske endelig viser sig for lidt af sin skarpere side. Once med hans grønne hævner, gør han det altså til 8-0 lige nu. Skal jeg selvfølgelig ind i kampen her. Kender du nogen bestemt måde, som Imperial spiller på, hvor du ved, at... Jeg vil sige, at det er faktisk rimelig sjældent, at Warns han har AVP fremme. Altså, han gør det en gang imellem, men jeg synes, jeg vil selv sige, at han er bedre til at stå op defensivt, som jeg snakker om før, lige igennem gaten og så på banen. Det virker meget aggressivt. Ja, nu kan de så 2 mand under. Lige clear den, jeg kunne fortsætte mig lige at køre tilbage ind her, bare lige for at se den, og så køre tilbage ind. Og der er de alle træder op af katten. Ja, det var næsten dumt af dem at køre ned der. Hvor de altså giver dem lov til at plante på mig, pludselig går det stærkt. Og ikke selv ved at få sin første runde. Storartet. Der er nogen, der ringer til mig. Skal vi sætte dem på? Vil du tale med mere? Det er dem, jeg spiller med. Det kunne være, at jeg lige skulle finde ud af, hvad der sker så. Nå, jeg gør lige det. Ja. Men er I ude? Ja, vi er ude, så det er ikke helt ude. Vi er definitivt ude. Men jeg skal lige, der er ikke noget lower bracket. Nej, men det er dem, jeg skal køre med, så jeg skal lige høre, om de er på vej hjem, eller hvad der sker. Det er okay, du skal på. Ikke at få dig tvunget til at sidde her. Det er det. Men ja. Jeg må lige finde ud af det, og så kan det være, at komme tilbage. Ellers så gør det. Så det godt, og så... Ellers tak for besøget, Thomas. Kom og sig ordentligt farvel, hvis du går. Det er ordentligt. Godt. Hej. Hej. Godt, kære. Thomas Inkre, vi lige havde i studiet til en snak om det hele. Stort og småt. Hvor det altså lige nu står 8-1. Og hvis det er rigtigt, det han siger med, at det faktisk er et af Imperials stærkeste maps, så er det jo...
et af de absolut dummeste valg fra Excelbets side. Jeg glæder mig rigtig meget til at få rytme heroppe efter det her map. Det gør vi. Jeg har lyst til at komme op for at høre, hvad der ligesom gjorde, at valget faldt på det her. Men står der altså 8-2. Så har vi måske også lige en lille poker-update. Hvad skal der på poker-updaten? Vi har lige pt. Har vi 45 minutters spisepause. Efter spisepausen, så er de 9 tilbage. Og der er direkte er Magnus live, der stadigvæk? Livestream med Magnus Cyclone Hansen. Woohoo! På Final Table til EPT Copenhagen. Sådan. 3,6 millioner første præmie. For satan, min boxershorts sidder helvede sted. Oj. Er det sidder det som en løgdaler lige nu? Jamen, det var mere bare sådan, det var som om, at de så limede fast til min sten. Men nu virker det til, at jeg har fået fikset dem igen. Jeg glæder mig til, at vi om en halv time skal have Kokyo her på lagen, fordi så er de kolde nok. Hvad tror du, Sohn? Tror du, at det er rigtigt, det Thomas siger, at det er faktisk bare Excelbet, der er skudt helt forbi her med hensyn til mapvalg? Ja, det ved jeg ikke. Det kommer lidt an på, hvordan man må vi se, om når de bliver set til, om de kan lave rav i den. Eller tror du, det kan have en fordel nogle gange, hvis man føler sig stærk på et map, selvom man ved, at det er det modsatte hold stærkeste map måske potentielt, og så tænk, ja, vil jeg sgu det map for, så måske have overraskelse til fægten. Så kan modstanderne deres home map, så kan de måske tænke, at det bliver sgu nemt det her, drenge. Undervurderer dem lidt. Og så kommer man sgu lige ind og viser, at sådan skal. Men det er altså ikke det, der er sket lige nu her, men altså selvom at de nu har fået taget, ja, 4 runder snart, ligner det i træk, så kunne det godt se ud som, at de vil have forhentet lidt. Hvis de kommer op på de i hvert fald 5-7 stykker, så er de i hvert fald lidt bedre, end de var før. Det må man sige. Måske kunne du lige smide linket til pokerstreamen. Skal jeg gøre det? På IRC, bare lige mere, hvis at der er nogen, der godt kunne tænke sig at se. Godt kunne tænke sig at se poker? Så skal I skrive det nu. Og vi har så også en lille update på pokeren. Det starter nu. Der er ingen spisepause alligevel. Ingen spisepause. Det er altså vores allesammens Magnus Cyclone, som sidder ved... Er det ved finalebordet nu, må det være? Det er Final Table. Final Table. European Poker Tour. Der sidder han sgu København. I den grå trøje, vil jeg skyde på. Oha. En rigtig, rigtig god dreng. God lille ven. Ole. Lille Ole med paraplyen. Den der lyd der, ikke? Den sms-lyd der, ikke? Hvem får den? Det er simpelthen den mest forfærdelige sms-lyd, der er lavet. Ja, jeg synes faktisk også, den er super irriterende. Her var der altså Fetis, der straffer Lokke, som ellers var på vej op og kat. Så prøv at se, hvad det bliver til her fra T-siden, hvor det altså rusher bananen. Og har formået at komme hele vejen op i B, hvor Warren står og venter, men de får hurtigt lukket det ned. Nu er det med at få plantet bomben. De er altså stadig 2 mand tilbage mod 3. Rytme for der plantet bomben, og så er det med at få dækket spottet. Hvor det kunne se ud som om, at Imperial går efter et rigtig, rigtig hurtigt reintake. Venter på, at smokes ned og flasken måske klirer lidt. Der var Gravity. Der var et fint HS med AVP'en på rimelig tæt hold. Og så er bomben altså fri til defuse. Jeg skal sætte med piss pops. Jamen, du må gerne gå ud og pisse. Jeg kan godt sidde og underholde mig selv. Må godt ud og lette vandet. Ja da. Jamen, det vil jeg altså lige gøre. Ej, jeg kan godt lige vinde 2 runder, du. Det var da sødt af dig, tak. Tak skal du have. Og for sidste gang, så smider jeg lige link til poker. Der var linket til poker, hvor vi altså skal se Magnus Cyclone. Spille sig måske til flere millioner her. Er i hvert fald rimelig godt inde her ved Final Table, 9 personer tilbage. Hvor Victor viser rigtig gode karakterer for straffet Truman og Jokeren. Jokeren, om man vil. Ja. Fetish. Der er nogen, der skriver her. Pops, det hedder lang, ikke banan. Det hedder banan. Det gør de 1,6. Hvad er det for en, vi taler om? Vi taler om bananen, du ved. Op til B. Åh, ja, det kalder vi bananen. Kalder vi altså banan i 1,6. Hvis vi kalder det lang, skal vi selvfølgelig nok prøve at huske det for jeres skyld, da det jo er et source event, som vi 1,6 hoveder sidder og kommenterer. Ja, ja. Altså lang, det er DOS 2. Lige præcis. Men vi er her for at please source crowden lidt. Det er vi. Det er ikke for at vise hate. Men nej. Mange ting er så indkodet ind i vores hoveder efter så mange uendelige timers Counter-Strike, at det er også svært for os lige at skulle omjustere alt, hvad vi er vant til, hedder noget et. Noget et. Nu hedder noget andet. I ved, hvad jeg mener. Det hedder noget et.
hedder noget et, og så hedder noget andet, og så hedder det ene, og så hedder det andet. Hvorfor kan man ikke sige, at det hedder noget et, når man siger, at det hedder noget andet? Det ved jeg faktisk heller ikke. Det er dumt. Purity. Med AK'erne, så begynder altså at gå hurtigt her, hvor vi altså kun er en person tilbage i equation. Og han er nede der, og nu går jeg ud til 11-4. Det er i orden her, hvor vi har halvleg. 11-4 blev det til Imperial, og viser sig i hvert fald ikke at være nogen særlig smart ting at vælge Tuscan, som det ser ud lige nu. Og så ser vi altså bare vente på, at den bliver restartet igen. Martin Zone har forladt mig lige nu for en kort tissepause. Her hvor vi forhåbentlig får kampen i gang igen. Hvad siger du? Hvad? Hvem er ham? Hvorfor? Vi vil ikke have nummeret til ham. Hvad? Det kan vi ikke bruge til noget, vi bliver til at vide hvorfor. Det er altså min tekniske geni, Lennart, der sidder og får telefonnummer for random mennesker, som gerne vil ringes op. Man bliver ligesom nødt til at være et formål. Jeg sidder og drikker Faxe Kondi. Med druesukker og uden farvestoffer. Rigtig dejlig læskedrik. Faxe Kondi. Køb det i din lokale kiosk. Eller supermarked. Og jeg ser det altså ud som om, at vi har fået gunround i gang. Hvor det hele ser ud til at være gået lidt i stå igen. Meget langsomt spillende hold ser det ud til. Jeg tror, de begge to arbejder lidt her. Kunne det være et rush op imod midten? Eller undskyld, ikke midten. Græsområdet. Her bevæger han sig tilbage til midten. Fetish. Meget afvendende hold af equation for at lave et fint kæld på Warns. Så går der altså lige pludselig hurtigt, hvor der kommer rush på A. Så lokke her, hvor bomben bliver plantet, og vi har en 3-on-3 situation. Lad os prøve at se, om det er muligt for dem at reintake her, hvor terroristerne altså står rimelig kompakt inde på spottet lige nu, med en god crossfire i gang. De får i hvert fald dækket det, de skal, og her begynder det at gå hurtigt. Og som I ser, så virker det som en rigtig, rigtig, rigtig god crossfire, hvor Gravity og Purity altså slukker festen sammen. 12-4 står det lige nu. Jeg kan være med at rette i, der skriver det. Jeg kan kun se over på Martin Zones computer, som er altså den, der kører Mirk på lige nu, som jeg kan glance over til med lethed. Jeg sidder og styrer vores sourcekamp. Jeg kan rette i Mountain Dew. Det er the shit. Hvor Victor rydder godt op, og det ser altså ud som om Imperial har fået råd til de store våben, hvilket de gør sig god nytte af. Imod Excelbet lige nu, som kun har Equation tilbage, som kun kan håbe på at få lavet måske nogle exit kills, hvis de vælger at plante bomben. Her forsøger han sig, men det fører ikke nogen vej. Det er Victor, der lægger ham ned. 13-4 står det lige nu. Vi er altså tæt på, at det ser ud som om, at Imperial vinder begge maps. Langsomt kan jeg godt forstå, hvorfor at folk synes, at det er det bedste hold. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre Rytmes grund til valg af mappet. Der var lige en lille Faxe Kondibøs live på stream. Hvorfor at han har valgt mappet sammen med de andre, Tuscan, når det åbenbart er en af deres rigtig, rigtig stærke sider på Imperial-holdet. Ja, hvor de endnu en gang har Echo og Purity forladet. Et kill og Fetish får ryddet godt om MP5'en. Endnu en gang er der en mand tilbage, og det er Truman med USP'en. Det bliver altså rigtig spændende næste runde for at se, om de kan gøre det umuligt måske at vinde kampen. Skal vi prøve at se her og der. Så det er altså 14-4, og det her det er den absolut mest afgørende runde. For de kære drenge fra Excelbet, det er altså nu, de skal vente. De har sparet sammen. Pengene er i hus. Det er nu, de skal vise, at de godt kan. Og det får vi at se nu. Hvad er det? Hvad er det? Det er nok den første gang, der sidder.
Det står lige nu et af de maps imellem VIP Gaming og Burning. Og her er der også blevet købt rigtig mange fine sniper rifles. Sniper rifles. Og det Equation får lavet et fint first kill på Fetish. Alt sammen meget afventende lige nu. Kan måske være det, der fører til deres død hos Imperial. Hvor de her bliver pillet en efter en. Ikke den smarteste måde at gøre det på, i hvert fald ikke på et map som Tuscan. Der skal man gerne enten lave noget hurtigt samlet, eller i hvert fald følges lidt ad. Følger vi Warns her, som det står så op i gangen. Lad os prøve at se, han har muligheden for at overrumle ind i ryggen her, hvis han vælger at løbe hurtigt ud. Gør han altså der. Men det fører ikke til noget, der lokker for at lukke ham godt af. Og med sidste mand fra Imperial tilbage, Gravity, ser det sort ud. Spørgsmålet er, om han vælger at prøve at spare sin AK. Det ser ikke sådan ud, hvor han her kommer væltende fremad mod spottet, stiller sig bag planten og kan ikke se, hvor det er, han skyder hen. Vi kan godt lokke for lov til at pille ham ned, og nu står det 14-15. Jeg ved, at vi har vores Inside-kamera med. Pixel-TV-kamera, så det kunne være, at det kunne blive sat til på et eller andet tidspunkt i stedet for. Lige nu er det altså, det skal siges, hvis der er nogen, der sidder og ser kameraet. Jeg keder det, men det er altså Lenny Boys iPhone, der sidder og streamer lige nu, så det er rigtig, rigtig dårlig kvalitet. Det undskylder vi, men det kunne være, at det kamera kunne blive hentet ud i bilen, så vi kunne få smidt det op. Intet er sikkert. Men det kunne være hyggeligt. Prøv at se her, hvor der er så rytme og lykke, der... Undskyld, Lokke. Vi så god karakter. Victor fanget lidt op omkring døren. Quasen står og afventer ham af VP'en. Hej, mate. Nu er der, jeg kommer lige med en chokoladekage. Kommer du med chokoladekage? Er det til mig? Ja. Nej, hvor du sød. Nej, hvor du sød, tak. Det er altså Thomas Inkre, der kommer og smuldrer chokoladekage ud over vores bord. Ej, det dufter godt. Og der er så meget chokolade, at du ikke forstår det. Jamen, den dufter dejligt. Tak, mate. Går du? Jeg bliver nødt til at sige farvel til vores allesammens Stan the Man. Vi ses, mate. Vi ses, mate. Det er godt at se dig. I lige måde. Lad os ses, Niels. Yep. Ja, John er i sourcehold. Er det rigtigt? Ja, ja, det er rigtigt. Hva? Hva? Jeg siger, mange nok nogen. Inside viden. Inside viden. Måske mangler Online Kingdom nogen, som måske John og mig er zone og starter vores source-karriere. Nu smager altså den her chokoladekage. Åh. Åh, shit, mand. Okay, det smager godt. Tak, mate. Ej, hvor nice. Det er altså Thomas' kæreste, som har bagt chokoladekage, som jeg her får lov til at smage. Kan vi tænde? Hils, kæreste. Den er tændt. Den er tændt nu. Hold kæft, den smager godt. Har du smagt den? Nej, må jeg smage? Smag den dog. Ej, den er helt smage, vød, jo. Den er drivvød. Ej, for satan meget. Hold kæft, en beskidt kage. Den er the shit, jeg er ked af, okay. Alle som ikke kan være her til at smage det. Den er jo helt våd. Synes du ikke smager godt? Jo, men den er jo helt sådan. Jamen, det er fordi, den ligger i en lille kasse. Så tager jeg lige en haps mere. Jeg tror altså, det er som om, at Imperial er ved at vinde. Okay, det smager godt. Ja, det smager rimelig godt. Jeg skal have lidt middel af noget glasur her. Hold da kæft. Ej, det er sådan noget her, man ikke skal spise meget af, Pops. Ja, det skal man bestemt ikke spise meget af. Kæft, men jeg føler mig allerede federe. Men jeg kan slet ikke snakke. Min mund den smadrer rundt med vand i. Nå. Lad os prøve at se her. Hvor jeg ser ud som om Exabet er ved at tage sig bare en lille smule sammen. Nu sidder jeg lige derovre. Jeg ved ikke om de kan høre mig, når jeg sidder og snakker om. Det håber jeg. Præcis. Martin, vil du smage? Skal du ikke smage det der chokoladekage? Vi lige sender mere chokoladekøj over til Lenny, så lige kan... Det var det... Det er fandme den der chokoladekage. Hvis nogensinde ser Thomas Inkre, så beder hans kæreste om at lave chokoladekage til jer. Det er sindssygt. Hold kæft, den smager godt. Puh, ja. Jeg er nødt til at have noget mere. Jeg kan ikke stoppe. Nej, nej, nej. Jeg kan simpelthen ikke have det der. Ej. Åh. Mm. Ej. Du sidder og smider det ud over det hele. Ja. Hvad? Vinder I?
Mm. Ej, det var det kage her. Så er der lige flimmerskærm, og der er der altså et rush mod B. Ligner en echo fra Imperial side. Hvad står den, Pops? 3-3 lige nu. Ja, ja. Den totale score får vi lige om et øjeblik. Fint arbejde af Gravity, når vi ser, om han kan få lov til at tage hans våben, for han bliver skudt. Det gør han altså der. At jokeren. Og derfor de kæmpet sig vej frem, hvor vi altså kun har en terrorist tilbage. I form af Victor, der vælter rundt med deaglen her, men det føles svært til noget. Ej, vi ses, jeg tager det. Pops? Ja. Nu hvor vi er ved at tale om kage og mad og sådan noget, ikke? Mm. Hvad er så din favoritburger på McDonald's? Big Tasty Bacon. Er det det? Ja. Ej, det ved jeg faktisk ikke. Og Big Tasty, det er en god burger. Oh, der er faktisk et spørgsmål, der omhandler Pixel TV. Ja, fyr name. Kunne det tænkes, at Insight begynder at gå ind i Source, i stedet for kun at være 1,6? Ja, det er udelukkende, eller ikke udelukkende, det er selvfølgelig planen. Og også derfor, vi er her nu, for at få taget et kig nærmere på det, og lavet noget shoutcast her. Jeg vil bestemt ikke udelukke det, jeg har ikke noget imod Source på den måde. Det er selvfølgelig bare et stort spring, men... jo, altså i takt med, at det bliver større og større, så er det selvfølgelig aktuelt. Grunden til, at 1.6 bare får mest omtale lige nu også i Insight, det er bare på grund af størrelsen. Det er stadig det mest populære, det er der, de største pengepræmier er. Og det er bare der, at de allerstørste events er, som det ser ud nu. Men altså i takt med, at Source måske bliver større og større op på displayen, så jo selvfølgelig. Så kunne det tænkes? Ja, ja, det vil jeg slet ikke afvise. Der sidder Magnus, du. Der sidder Magnus sgu på pokerstreamen. Så jo, der kommer højst sandsynligt til at være meget mere Source på Insight, end I nogensinde har set før. Jeg skal altså ud og vaske fingre lige om lidt. Jeg har chokolade over det hele. Ja. Så som om jeg har tørret min røv med hånden. Ej. Ej, slap dog af. Ej, det må man ikke sige sådan noget. Ej, det var måske også lige lidt ulækkere, end jeg lige havde troet. 14-9 står det lige nu. Hvor der stadigvæk er i Imperials favør. De mangler to runder for at lukke denne fest. På Toskan lige nu. Et map, som XLBet måske kan ende med at fortryde, at de nogensinde har valgt. Som Thomas Inger sagde, så er det altså måske det der stærkeste maps. Imperial, så det vil være et meget mærkeligt valg. Ja. Er der nogen update på Magnus? Cyclone? Der er sort skærm. Der er sgu flimmerskærmer hele pisset på pokerstreamen. Blå og gul. Åh, der var den. Pups. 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 Ja. Hvordan hvordan er det tempomæssigt i CSS kontra 1.6, som I måske har en idé om nu? Mange 1.6'ere nævner, at CSS, hvad angår tempo in-game, er alt for langsomt. Det synes jeg faktisk ikke, det er. Nej. Jeg synes faktisk, det minder om hinanden. Jeg synes faktisk, tempomæssigt er spillene helt ens. Det er altid op til, hvordan hvert hold nu spiller. Ligesom vi ser nu, så går det rigtig, rigtig langsomt. De kampe, vi så tidligere måske med Online Kingdom og Burning, der gik det lidt hurtigere. Så altså, selve spillet og tempomæssigt, der synes jeg faktisk, at de er rigtig ens. Men det handler faktisk bare om, hvordan man vælger at spille som hold. Ja. Jeg tror mere, at den store forandring ligger i hitboxene og det gameplay-mæssige look af hele spillet. Jeg tror mere, det er det, der er afgørende. Ja. Og ikke farten. Jeg er enig. Pops, tager Pixel TV aldrig til noget stort? Her snakker Dish om Intel Extreme Masters. Der var vi jo sidste år. Der var I sidste år. Der var vi sidste år, det var nede til Cebit, hvor vi var til Global Finals. Hvor vi lavede faktisk hele 9 indslag til Insight. Alle sammen var et kvarter hver. Og det gør vi faktisk igen. Tager afsted næste uge. Først tager vi til HK-lagen. Det bliver mig og Ronny Tweis igen. Og så kører vi hele vejen til Tyskland for at dække Cebit. Så jo, der tager vi de ned. Var der sidste år, kommer igen i år. Så yep. Han kan gå ind og prøve at se de gamle indslag for at få en idé om, hvordan det ser ud dernede, hvis det er. På pixel.tv. Programkategorier Insight. Lige præcis. Det er vores trademark lyd. Det er sjovt, fordi at flashbacksen ligner næsten sådan, du ved, fotograf glemt. Ja, sådan en... Hvis ikke man bliver blændet af den. En blitz. Ja, en blitz. Bliver sgu taget billeder rundt om dem, så? Ja, det er meget sjovt. Lad os prøve at se her, hvor at... Kampen altså er rigtig lige. To meget langsomt spillende hold, begge to. Afventende er de. Ja.
Oh, altså, kæft, mand, den stol her. Er det noget, der giver... Giver altså siddesår på ballerne, det er en ting, der er helt sikkert. Sidder af helvedes til. GG blev det der Imperial, som forudset. Tog den altså, det må være et rimelig skuffet. Excel bedre.